Goddag, velkommen til den her første episode af Minecraft med Spilhardet. Vi har en gæst med, Sajat. Det er mig, der hedder Sajat. Og nu skal I høre. Vi har en masse at fortælle i denne video. Ikke mig. Ja, men Hassan har et meget kedeligt liv. Det skal du kaste. Kan I se? Meget kedeligt. Og nu fælder han ud af acacia wood. Wow. Acacia. Yeah. Whatever! Velkommen! Slap af. Denne video er sponsoreret af Shark Gaming. Nej, vi har ikke fået noget af Shark Gaming. Almund. Dø så! Giv mig noget læder! Jeg skal overleve. Hvis jeg godt skulle give kød til det, giver meget mere mening over mig. Ja! Den danser. Det lyder som en, der ikke må skyde, jeg synes. Almund. Whatever! Kaniner! Jeg dræber ikke mere. Okay, god start. Vi fandt en cave. Venlig. Hvis du trykker på kaninen, ikke slår den, men højre klikker, så er det, du kan give den en navn, sådan op på dit hoved. Okay, hvor er den kanin? Jeg skal finde den. Jeg skal have der er den. Jeg skal have en name tag. Nej, det skal du ikke. Det er så! Nej, forkert knap, den der. Okay. Den. Rolig kanin. Jeg er lige væk, man kan godt se dig nu. Nå, se det også. Det kan jeg ikke. Jeg sagde forkert, ikke? Det kan jeg ikke. Stå stille! Baby kanin! Sådan der. God start. Dræber den. Jeg var ikke ret kamera. Men det første ting, jeg gerne vil sige, jeg kan godt sprøde. Det er, jeg er blevet født her. What? Det er fordi, at vores mål med denne serie er at få dræbt alle bosser. Vi vil ikke have mods med. Kun i måske sæson 2 eller sæson 3. Skru lige lysstyrken ud igen. Seriøst? Ja, det er for lyst. Sådan der. Bare en gang op. Sådan. Er det for lyst? Og det er... Okay, ja. En gang tilbage. Ja, sådan der. Okay. Men vi har ikke optaget med programmer endnu, fordi at der er jeg ved ikke hvorfor programmerne gider ikke virke på MacBook'en. Så snart, men i dag så er det, at Hassans computer der bliver flyttet til hans værelse. Og så kan vi godt, så i næste episode kommer vi hjem, så er det, at og måske joiner han vores... Ja, måske joiner jeg, måske. Men så kan vi måske tage en serie med Hackmine. Måske skal Hassan have en serie med en af vores andre homies, der hedder Ibrahim. I Endplay, hvis ikke ved det, det er en slags... Jeg tror, vi optager i dag. En efterhjælp i Counter-Strike. Så skal Hassan måske lave noget minigame. Måske skal jeg lave noget skyblock med sin anden homie Mohammed. Med masser af homies. Det er godt at have. Hvad med jer? Men det var en af målene og nogle af reglerne for den her serie, at vi skal få dræbt alle bosser, og vi ikke vil tage imod mods. Med mindre, det er en ekstrem, og jeg mener, så ekstrem mod, at man skider i bukserne. Er det rigtigt, altså? Ja, altså, det kan vi godt sige. Men, hvis I finder serien, så vil vi downloade. Ja, jeg er ikke sikker på... Men vi vil også gerne spille Hackmine, og hvis vi godt kan få et ticket til at virke, hvis... Nej, Hackmine kan du heller ikke, fordi Hackmine er fra ticket. Nej, der er bare den der technical launcher. Nej, ja, altså ticket platform, der hvor jeg kan se alt dem der. Det hedder ikke ticket platform, det hedder den der technical launcher. Ja, okay. Vi kan prøve, efter vi er færdige med optag, prøve at downloade det her. Ja. Hvad med jeg skal fortælle? Du har så meget at fortælle, det har jeg kraft noget af, fordi jeg... Ja, jeg har glemt det hele! Jeg har ikke noget spændende at fortælle. Shadow of Mordor. Nå, det er rigtigt. Jeg har måske startet min egen kanal, hvor jeg vil spille Shadow of Mordor, måske Rayman. Og måske skal man have det spille sammen med Sly 5, når det udkommer til PlayStation 4. Så skal vi måske spille. Fordi vi må have det stor fan af Sly. En stor, vi kender det bare godt. Ja, men vi synes det er ekstremt sjovt. Ja. Og måske skal vi spille det, og måske skal vi også, eller måske, jeg gerne lave en serie med Shadow of Mordor. Og så mig, ja, måske også Far Cry.
4 til PlayStation 4. Ja, det er mega sjovt. Det er godt spil. Ja. Skal jeg altså måske være med i en af mine videoer. Mm-hmm. Men der er noget, jeg kan måske lave alene eller med Hassan. Og det er, Minecraft med en How to Train a Dragon mod. Altså, hvordan du træner din drag. Nå, den der fede Ja, mod. den måde, jeg fortalte om. Det ser så sindssygt ud. Det kan vi godt spille. Det synes jeg er rigtig fedt. Men jeg tror, det bliver efter, vi har gjort den her sæson færdig, eller når vi er i halvdelen. Men også en ting med, vi, det var noget med de subscribers, vi skal fortælle. Nå ja. Hvad var det nu? Hvor jeg skal bo. Nå ja, Jeg anbefaler, at jeg bor i vandet. Skriv nogle idéer, hvor Hassan skal bo. Ja, nu er det kommet sådan lidt. Men hvis I ikke ved I, hvad vi hedder? Nej. Han Hassan hedder så chat. Så ikke vi det på plads. Nej, du er ude af vandet. Ikke det der på mærkeligt. Kamera på stedet. Altså, det er fint. Ja. Er du sikker? Ja. Er du sikker? Ja. Er du sikker? Ja! Okay, den er færdig. Meget casual har du i. Ja, Men jeg tror, at for hver episode skal vi have et tema at tale om, måske. Ja. Det er så jeg folk kan skulle noget. Og jeg har det bedste tema i dag. Vi skal episodens tema. What the... Ja. Dagens tema, eller whatever. Okay. Og dagens tema er... Okay, jeg sætter lige time. Vent, den er på Peaceful, jo. Hassan er en noob. Jeg ved det godt. Sådan har du lyst, at I godt kan se noget. Ja, fordi at lysstyrken virker så godt her. Ja. Så er det faktisk ret i. Sorry, men den har lige været på Peaceful, fordi at vi vil gerne lige lægge på Peaceful de første 2-3 episoder. Jeg er lige til at få gode ressourcer. Ja, så sætter vi den på mellem. Men det er lidt mere mellem. Nå, det er rigtig sgu. Den her godt. Men vi vil måske gøre sådan, for eksempel 20 likes, så er det, vi spawner en Iron Chest, for eksempel. Nej, det gør vi ikke. Hvorfor ikke? Det er en god idé. Fordi jeg siger det. Nej. Okay, men dagens tema er spil til konsoller, eller PC, eller Mac, eller computer, eller whatever. Hvorfor kan I bare lade sådan dagens spørgsmål? Ja, rum samtidig. Hvis ikke vil det er faktisk. Okay. Ikke dagens spørgsmål, men dagens tema, for vi kan ikke Ja, okay. Bare sådan. vi er kreative. Men jeg vil gerne fortælle lidt om det, fordi jeg har spillet mange konsolspil. Ja, jeg skal kraftedeme ikke, for det er mere atletisk. Ja, han er meget atletisk, Hasse. Og jeg er den der nørd. Ja. Jeg er den der nørd, som har, jeg ved ikke, hvor mange Pokémon-kort. Det er derfor, han... Det er også Og jeg læser mange af helvede fuck. til. Ja. Og jeg tror, jeg ved, hvor mange manga jeg har læst. Burde han er. Kom Jeg videre. har engang læst 2 manga. Whatever, I skal ikke høre om mit kedelige liv. Og Eller du en sagde- show, eller whatever. Og du sagde... Mit var Jeg kan ikke høre dit frække snak. What the... Åh. Men jeg har 2 ting, jeg vil gerne tale om. Det er temaet og en debat, som 2 YouTubere har lavet, og det er Brian from Denmark og Robin Kaja. Hvad? Men før det skal vi tale om temaet, før episoden er slut. Den bliver ikke lang. Og dette tema, det er fordi, at jeg har spillet, jeg ved ikke hvor mange, jeg fik min første konsol, det var en PlayStation 1 eller 2, det kan jeg ikke komme på det huske. 1. Ja, og så fik jeg Rayman med det, og det, det spillede jeg så meget. Så havde jeg også den der orange konsol, hvad den hedder, den der børnekonsol. Nå, spørg mig. Jeg har Den der, hvor man ikke kan spille det der børnepis. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. min fod. Den der color, det der, den der... Whatever, det var min anden konsol. Wow. Og nu har jeg, så havde jeg, hvad hedder det... Så er der mine fætter, han havde en PlayStation 3, og der spiller jeg meget på den. Og nu har jeg selv fået min egen PlayStation 4, som jeg har spillet, jeg ved ikke, hvor mange spil på. En hel del spil. Og så skal jeg anbefale et spil, og det bedste spil er dem, jeg har spillet. Det er enten Lego Marvel, eller, hvad hedder det, Shadow of Mordor. Og måske Far Cry 4. Jeg har ikke spillet det endnu, men det ser så sjovt ud. En af de 3 spil. Jeg ved det faktisk ikke.
Det vil jeg spørge jer. Hvilken konsol synes I var den sjoveste at spille med? Eller bare den mest jeg har hygget med? Eller hvilket spil? Det er noget, jeg gerne vil spørge jer om. Men det er ikke altid, at han er med. Det er ikke altid. Nogle Ja, episoder det er ikke altid. Nogle episoder er med, nogle episoder er ikke. Måske vil jeg gerne være med i. Måske skal man have lavet et Desert Adventure, eller... Jeg så noget, det er min hånd. Ej, ikke ved. Desert... Det er nogle gange noget, jeg Desert Adventure, eller... Ja. Til... Der. Der. Måske noget Hackmine, måske. Hvis du kan få den technical launcher igen. Men videre til næste emne. Den er debat. Og hvis ikke ved, den debat handler om, eller de to YouTubere, det er fordi, at Robben Køj og Brian from Danmark er to meget store YouTubere her på Danmark. I Danmark. Men Romsams er større. Ja, Romsams er større, fordi jeg har rundet 100.000 subscribers. Det er ekstremt vildt. Det vil jeg sige tillykke til dem. Men Brian from Danmark og Robben Køj har lavet en slags debat om store YouTubere og små YouTubere. Og så er det, at mange har sagt, at de er nogle noobs, og de selv har fået det der mærkelige, her kan du skal være stort tryllestøv, jeg ved ikke hvad. Nej, de har nemlig kæmpet for det i været. Rafael Danmark har været i gang med 5-6 år nu, og han fortjener alle de 75.000 subscribers, han har. Og så med Robben Køj. Godt nok var det, at Jens Form, han fik noget hjælp af, hvis I kan Jens Form, han er en dude, som lavede noget ekstremt sjovt indhold. Noget, som folk flækker over. Eller det, jeg gør. Det gør jeg så ikke. Han har en humoristisk skans. Agurk. en af sine special. Agurk. Men så er det bare fordi, at Robben har hjulpet med at få omkring 50.000 subscribers. Så siger folk, at han også skal hjælpe de andre YouTubere. Det eneste grund til, at han hjælper, det er, fordi han har en ekstremt godt indhold, og han var ekstremt sjov. Håber, han har manglet noget hjælp. Og det er... Og folk er bare haters og siger til Robben og Brian, at de er nogle noobs, og gider kun at hjælpe deres guys og alt muligt. Jeg godt, at han kun hjælpe deres guys, men tror I godt kan hjælpe hver eneste YouTuber her på YouTube med at blive berømte? Ja. Tror I virkelig det? Ja. Jeg sagde, jeg er selv i gang med at lave en debat. Kan så suggest debat, Jørgen? Det skal vi så meget ikke lave. Skal vi så meget lave? Nej, vi skal ej. Suggest debat, Jørgen? Hold munden, det kører vi ikke. Alligevel. Der er omkring 3-4 minutter tilbage af episoden. Ja. Jeg vil gerne få lov til at afslutte det her emne. Yes, det må du meget gerne, for ellers får jeg dig. Ja, det vil jeg høre til, sådan sige. Hassan er faktisk blevet meget langt, som jeg ikke har følt med, hvad han har lavet. Hvad? Har du ikke lagt mærke til det, som jeg har lavet? Jeg har set det lidt mange, når jeg sad ved at fælde træer. Fuck dig. Jeg var helt væk. Det er dine børn. Det er det selv, ja. What? Jeg vil da blive færdig! Der. Så lad være med at skrive hate-beskeder også til os, fordi der er det godt nok er det alt det der med, at her vi skal også få hjælp. Ja, måske kan YouTube måske lave for eksempel en lille kolonne, for eksempel ligesom der står der anbefaler måske nye YouTubere, som kunne interessere dig eller noget i den stil. Noget i den stil, bare hjælp. Måske kan YouTube godt hjælpe dig, men de andre YouTubere, I skal ikke skrive hate-kommentarer og dumme hovedbrev eller whatever I gør. Vi gør det. Men det er faktisk ikke der. Okay. Men det er faktisk ikke deres skyld. Det er din skyld. Jeg hader dem. Haters! Men helt ærligt. Guys. Stop it. Ja. Tag koldt blod vand. Tag koldt vand i blodet. Hedder det. Vi skal nok blive kendte på et tidspunkt. Og det er også det, vi håber på. Men mig og vi måske lave en sub special, når vi runder omkring 100 subscribers. Ja, eller 50 måske. Det kan vi også godt. Det er mega fedt. Hvad vi skal lave, det ved jeg. Det kan jeg anbefale. Ja, måske her til sommer skal vi lave nogle challenges. Ja. For eksempel parkour challenge i Minecraft. Det er jeg god til. Så kan du bare have med. Ja, jeg er elendig til parkour.
Okay, jeg tror ikke, vi stopper nu. Jeg laver et lille Eller må- quiz her. Ja,